er første dag snart overstået. Jeg har gået 22 km indtil videre. Det er pænt varmt. Klokken er nu... hvad er klokken egentlig? Den er omkring 2. Og ja, det er bare varmt. Men det er også fedt. Den første dag overstået. Jeg har kun fået en enkelt lille vabel. Generer mig en lille smule, men jeg tror, jeg vil blive i den her by, hvis jeg kan. Og sove her. Villa de Massarife, måske. Noget den dur. Jeg har gået de første 17 km sammen med en tysk kvinde. Hun havde gået den første del af Caminoen fra Frankrig sidste år. Stoppede i Burgos, og så startede hun i dag ligesom mig i Lyon. Men vi skiltes her for 5 kilometer siden. Hun gik blandt andet, fordi at hun var træt af at arbejde så meget, og hun havde mistet sin mand til kræft for 2 år siden. Og fundet ud af, at livet er nok mere end bare arbejde. Så derfor så gik hun nu for lige at samle tankerne lidt og finde ud af, hvad Søren hun skulle give sig til. Men spændende. Lidt hårdt. Men i dag har været en flad etape, så morgen bliver også en flad etape. Og så kommer der et bjerg. Jeg er lidt spændt på. Men det er meget hyggeligt. Folk er søde. Så det er fedt. Hej!